Hej med jer. Velkommen til åen. Det er blevet søndag, og det er blevet ugeopdateringstid fra minflue.dk. Grunden til, at jeg har taget jer med herude, der er to grunde. Den første det er, at jeg har brugt en del sene aftentimer på at rende herude, lede efter en af de første havørreder. Jeg har ikke fundet dem endnu. Åen den er lav, den er klar. Jeg tror simpelthen, vi mangler noget vejrskifte, der gør, at fiskene begynder at komme ind fra fjorden. Jeg krydser fingre for, at det kommer, og så må vi se. Lede videre, det gør jeg i hvert fald, og håber på det bedste. Og så har jeg taget tohåndsstangen med herud. Og grunden til, at jeg har taget tohåndsstangen med herud, jamen det er simpelthen for, at der er jo kommet gang i det norske laksefiskeri. Og typisk så foregår det jo med tohåndsstang. Og jeg har taget tohåndsstangen med, 50 pund skydeline på, og her i enden af, der har jeg det med, jeg lige vil fortælle jer lidt om i den her ugeopdatering. Der har jeg et Scientific Angler skydehoved. I kan nok se det der. Det er orange i bagenden, det er sådan mintgrøn i fronten. Det er et flydende med intermediate spids på. Og det gør, at de yderste 5 meter, cirka de intermediate, de kommer lige lidt ned under overfladestrømmen. Og der i enden af spidsen på den, der binder man sit taperet monofil forfang, fluorkarbon forfang. Man kan også, hvis man vil lidt dybere igen, sætte en af de her synkende forfang på. Så trækker man fluen lidt ekstra ned i vandlaget, og på den måde kan man variere sin fiskedybde. Mange af de her tohånds skydehoveder, de er blevet halvdyre. Der er udvikling, og der er alt muligt andet godt, der ligger til grund for, at priserne er kommet lidt højt op på dem. Men ved I hvad? Det her Scientific Anglers 30 grams skydehoved, flyd intermediate på 9,9 meter, det har jeg fundet billigt til jer, så jeg kan sælge det for bare 375 kroner. Er det noget for dig? Så ind og putte det i kurven. I får link til det her nedenunder. Det der er med skydehovedet, udover det er sådan en flyd intermediate, det er, at det er bygget op på en rigtig god flettet kerne. Og det gør, at man selv kan lave en ny løkke på det, hvis man vil det. Og det kan man selvfølgelig, når løkkerne er slidt op ved brug. Man kan også gøre det, hvis man gerne vil tilpasse længde-vægtforholdet lidt. Så hvis man har en stang, der ikke kræver så meget vægt, hvis man har nogle fiskesituationer, der kræver et kortere forfang, eller et kortere skydehoved, undskyld, så kan man gå ind og klippe det til. Og jeg har en film på min YouTube-kanal, der ligger, hvordan man laver det her nye løkke på skydehovedet. Det får I lige link til her nedenunder. Og det er egentlig ganske nemt, ganske simpelt at gå til. Det er let at tilpasse. Det jeg lige gør for, at I er fri for at købe det og sidde og veje selv og se, om det passer og finde ud af, det gjorde det ikke helt alligevel til det, I havde i tankerne, det er, at inde under beskrivelsen på linen, der har jeg selvfølgelig den totale længde og vægt på det, og så har jeg lige vejet de 9 meter en vægt på det, de 8 meter vægt på det, 7 meter vægt på det. Så kan I se, hvordan der hvorledes det vil passe til jeres stang, jeres fiskesituation osv., og komme til at tilpasse, hvis man vil det. Selvfølgelig er det de 30 gram, 9,9 meter, man går efter. Så er det altså helt oplagt bare at bruge det, som det er. Og 375 kroner, det er til at have med at gøre. Jeg vil se om, jeg tror lige, jeg fisker lidt, binder en flue på, og så tager tohåndsstangen med en tur ned over åen. Der er lidt vind, man ved aldrig, hvad der kan ske. Håb på det bedste i hvert fald. Men uanset hvad, så mange af jer har fri på mandag. Og jeg håber, I vil bruge tiden rigtig fornuftigt. Kom ud og se, om I kan finde en fisk ud ved vandene. Brug tiden ved fluestikket, eller hvad end I vælger at gøre. Uanset hvad, så vil jeg sige rigtig god uge. Mange, mange tak, fordi du kiggede forbi, og mangler du skydehoved eller alt muligt andet, så ind forbi min webshop og put noget i kurven. Kan I have det rigtig godt. Tak, fordi I kiggede med. Vi ses.